velkommen til Katrines matematikteam. I dag der vil jeg definere differentialkoefficienten, og når man differentierer en funktion, så finder man hældningen i et bestemt punkt. Og det kalder man så også differentialkoefficienten. Nu vil jeg prøve at vise jer ved at tegne lidt, hvordan jeg vil kunne finde frem til det. Først tegner jeg en helt normal graf med et polynomie. Og så siger vi, at jeg har et punkt her. Det kalder x0. Og der har jeg en hældning, som jeg kalder for tangent. Og det er tangenten. Jeg ved ikke, om det er sådan et stavs. Det hedder x0, og det hedder deres hernede. Men for at finde, man kan ikke bare finde hældningen et punkt, man bliver nødt til at have to punkter. Så derfor kan man lave en det, man kalder en sekant, ved at lave et punkt, der går igennem to punkter. Begge de her punkter her, de har også en y-værdi. Y-værdien her hedder f af x lige med x0, eller f af x, x0. Og det her, det kalder vi. Det hedder så x0 plus stykket her imellem, og det her stykke, der går herfra, det kalder man delta x. Så det vil sige, y-værdien her, den hedder x0 plus delta x, som gør, at x-værdien hedder f af x med x0 plus delta x. Det man så gør med det her punkt, det er, at man rykker det tættere og tættere på det her punkt, for ligesom at finde hældningen på tangenten, som så er grænseværdien af sekanthældningen. Og for at regne hældningen på sekanten ud, kan man tage hældningen på sekanten, som hedder fx lige med y2 minus y1. Og det laver man som brøk minus med x2 minus x1. Og vi har jo alle værdierne her. Y2, y1, y, nej, x1 og x2. Dem kan vi så sætte ind. Kan man så reducere ved at de her de to de går ud i hinanden. Sådan kommer det til at se sådan her ud. Så er det, man skal finde grænseværdien, hvor delta x går mod 0. Og det finder man ved at sige lim. Det vil sige, at differentialkoefficienten er så lige med hældningen på tangenten, som man finder her til sidst ved at gøre det her. Hej og velkommen til Tobias' matematikteam. I dag vil jeg gennemgå beviser for differentialkoefficienten af funktionen anden grads polynomium. Og her har jeg så skrevet de to y-værdier op, og dem vil jeg så minus træk fra hinanden, så jeg trækker en ny værdi fra den anden nye værdi. Og det gør jeg så ved at skrive den ene op her. X0 opløst til 2 plus delta x opløst til 2 plus 2 gange x0 gange delta x og minus den anden nye værdi, som er x0 som man så sætter i en parentes. Man kan så ophæve parentesen
ved at man ændrer alt fortegn ind i parentesen, når der er minus foran. Og så kommer den så til at hedde minus x0 opløftet i 2. Sådan der. Og nu kan de to x0 opløftet i 2 så gå ud med hinanden, fordi det er plus og det er minus, og det opvejer hinanden. Og så kommer den så til at hedde delta x opløftet i 2 plus 2 gange x0 gange delta x. Og det er så resultatet på trin 1. Så er vi så kommet til trin 2, og der skal vi starte med at dividere det her med delta x. Og det giver så parentes delta x, og så opløfter i 2 plus 2 gange med x0, og så gange med delta x. Og det skal vi så også dividere med delta x. Og derfor så går den her delta x og den her ud med hinanden, og den opløfter så også potensen. Så den kommer til at hedde delta x plus 2 gange x0. Så går vi videre til trin 3, hvor man skal finde grænseværdien af resultatet fra trin 2. Og det gør man ved at sige delta x lige med 0. Og så skriver vi lige det op fra sidste. Og så siger man delta x lige med 0. Og så kommer det til sådan noget. 0 plus. Og så bliver alt det her faktisk bare fjernet. Så handlingen på tangent, eller handlingen på x0, er lige med 2 gange x0, som er beviset for n-gradspolynomiets differentialkoefficient. Jeg vil gerne gennemgå beviset for differentialkoefficienten for den lineære funktion. Den lineære funktion er jo f af x lige med ax plus b. Første trin i tretrinsreglen, det er, at man skal minus de her to led med hinanden. Og dem skal vi jo så lige finde, og dem har jeg lige valgt at kalde y1 og y2. Og det gør man ved at sætte det her ind i den lineære funktion. Så det kommer til at se sådan her ud. A gange f0 plus a gange delta x plus b. Det andet det er, at man sætter det her ind i den lineære funktion, så det bliver a gange x0 plus b. Så skal man minus dem fra hinanden, og det gør man sådan her. A, så skriver man bare det hele op igen. Så kan man ophæve minusparentesen ved at ændre fortegn inden i parentesen, og det gør man bare sådan her. Og så ændrer man det her til minus. Så går de her to ud med hinanden. Det her led, og det her led, og det her, og det her. Så tilbage har vi a gange delta x. Det er resultatet på trin 1. I trin 2 vil jeg vise udregningen på sekanten ved at jeg tager resultatet i trin 1, hvor jeg så tager a gange delta x divideret med delta x, som jo så var resultatet i trin 1. Og de går så ud med hinanden, så derfor er hældningen på sekanten a. Så er vi så kommet til trin 3. Vi har lige fundet hældningen på sekanten, og så skal vi så bruge grænseværdien. Og så det gør vi ved at sætte delta x til 0. Men da der ikke er noget delta x i den her funktion, så vil den bare ende med at hedde a. Så det slutter med at hedde f mærke x0 lige med a. Og det er egentlig det samme, vi gør, når vi differentierer den her funktion, ved egentlig bare at fjerne x plus b.
Velkommen til MS Matematikteam. Nu skal vi lave en generelle regneregel for at lægge to funktioner sammen. Og her har jeg så to y-værdier, som jeg så skal starte med at strikke fra hinanden. Så der kommer til at stå f af x 0 plus delta x plus g x 0 plus delta x minus parentes f af x 0 plus g er x 0. Og når de bliver trukket fra hinanden, så kommer det til at hedde f af x 0 plus delta x plus g af x 0 plus delta x og så minus f af x 0 plus, nej, jo, minus er det, minus g af x 0. Og det kommer til at hedde minus, fordi at vi ophæver minusparentesen heroppe. Så til sidst så vil jeg egentlig sætte f'erne sammen her, og g'erne, så de kommer bare for sig. Så det kommer til at hedde f af x 0 plus delta x plus f af x 0. Og siden her kommer det til at hedde g af x 0 plus delta x plus g af x 0. Det var så stadigvæk et minus. Sådan der. Og så til sidst så vil jeg så dividere begge to med delta x. F'eren her så kommer til, så til at hedde f mærke x 0. Og g'eren, når man dividerer med x, så kommer den til at hedde g mærke x 0. Og til sammen så kommer det derfor til at hedde f mærke x 0 plus g mærke x 0. Velkommen til Tobias Matematikteam. I dag vil jeg vise jer et bevis for h af x lige med k gange f af x. Og først vil jeg skrive den ene y-værdi op, som hedder k gange f af x0 plus delta x. Og den anden y-værdi, som er k gange f af x0. Og den vil jeg så trække fra hinanden ved at skrive k gange f x0. Plus delta x minus k gange f af x 0. Sådan der. Og nu kan man så lave fælles foretegn, som så ser sådan ud, fordi de begge er k, så kan man lave k gange f, og så kommer f så med ind i den her parentes. X 0 plus delta x minus f x 0. Sådan der. Ja, og nu skal vi så, det er så trin 1, og nu skal vi så til trin 2, hvor vi dividerer det hele med med delta x, som så kommer til at hedde til sådan her. F af x 0 plus delta x minus f af x. Divider med delta x. Sådan der. Så er det så trin 2, og nu skal vi så til trin 3, hvor vi finder grænseværdien, som så er lim delta x går mod 0, hvor vi så tager det hele her. Stadigvæk have delta x med ind i her minus x 0 dividerer med
panden skal være lidt større, fordi det er det hele, man tager lige af det her. Og så giver det så F mærke X 0. Sådan der. Oh, nej. Okay. Det er selvfølgelig lige med K gange F af x0. Sådan. Velkommen tilbage. Der var en lille fejl her med, at når der er fælles faktor, må man godt sætte det her ned. Så når det er, at man har K der og K der, så hedder det fælles faktor. Og det bliver så sat herned. Og så skal man så have parentes over det hele, så der er en startparentes. Og der er også en slutparentes. Så det er ligesom K gange med det hele.